Hvert år dør op mod 1 million mennesker af selvmord verden over. Det vil sige, at i gennemsnit dør et menneske hver 40 sekund som følge af et vellykket selvmord, hvor et menneske hver 3. sekund forsøger at begå selvmord. Nulevende danskere har et selvmordsforsøg bag sig. Hver gang et menneske forsøger eller lykkes med at begå selvmord, berører det omkring 5 personer fra vedkommendes omgangskreds. Det betyder med andre ord, at over 1 million nulevende danskere i deres liv har været nært berørt af selvmordsproblematikken. Undersøgelser viser, at risikoen for alvorlige selvmordstanker mere end fordobles, og at risikoen for selvmordsforsøg mere end tredobles i de tilfælde, hvor en person har oplevet selvmord i familien. Oh, thinking about our younger years, there was only you and me. We were young and wild and free. Har du virkelig lyst til at efterlade din familie og nære sådan her? Der er en anden udvej. Så hjælp og vælg livet. Slukker du dit eget lys, slukker du en masse andres. Ring til Livslinjen 70 201 201 eller gå ind på vores hjemmeside livslinjen.dk, før det er for sent. I dag er den første dag i resten af